Hun. Værsgo. Ja. Så skal vi videre på det eller en dreng. Ja. At vi skal. Det ligner en pige. Ja, en pige. Så bliver det en Fatima. Hvor er hun bare kære. Nej, hvor er hun sød. Pus. Ja. Nej, vil du snakke med mig? Ej, hvor er det så. Vil du også snakke med dig, så? Ej, hvor er det glad. Det var også helt vildt. Men det er en afsnit. Husk at lukke porten. Mette. Min lille Fatima. Nej, Tanja. Jeg ved